Okay, må jeg med endnu en video, i dag der spiller vi noget mere Snyder of Flirt. Så ja, i dag jeg kan ikke huske hvad episode der. Men lige før den her video starter, så husk at like og subscribe og del og slå klokken til. Og ja, så I får en notifikation hver gang jeg lægger en video ud, og så skriv en god kommentar nede under i kommentarfeltet med det her spil og sådan noget der. Så ja, men det var bare lige den start på videoen, at lad os bare begynde og tage nogle missioner herfra i dag. Så ja, super fedt. Det her er et mega fedt spil. Så lad os se hvad vi skal i dag. Jeg vil sige, at jeg ikke har så lang tid til at optage, men det er hvad det er. Lad os se. Vi skal nok komme der sniper, men ja. Det er fordi jeg skal se noget i fjernsynet. Take out the assailant before he picks up the planted weapon. Planted weapon. Boom. Boom, but it is good when they actually see another bow. You've got company! Take him out! Can I help? Fame him. Booyah! Fame, they're not holding him. Så ja, det er super fedt det at spille stadigvæk. Så ja. Nej, kom så. Døser. Ja tak. Men det er mega fedt stadigvæk, men jeg skal da sige, jeg tror jeg var aktørende. Hvis der er nogen, der ser det, så skriv det gerne som en kommentar. Første mission, hvor der er vild. Hvad skal vi nu opgradere? Ja, nu må de her lige her skulle lige rette min. Vi tager lige en mission til, og så snakker ham der igen. Det er jo bare med. Undskyld. Clear the roof of Red Cell agents. Check them. One shot, one kill. Virkelig super slang den. Hvad sker der så nu? Wipe out that strike team. Længere. One shot, one kill. Længere missioner og længere. Kom igen. Se jer derude. Der er det bare mega nice. Og kill one shot one. Kjell. Det var den sidste mand vi skulle dræbe i dag. Eller lige nu og her på den her del. Jeg har siddet sådan. Det kan jeg sådan set ikke se. Jeg er jo cam på, så jeg kan ikke se det. Jamen jeg kigger over på det. Den anden skal man få kigge på klokken her. Men ja, det er super fedt. Sniper. Skal jeg virkelig blive? Det kan jeg jo så ikke. Så lad os gå ind i den her, tror jeg. Yes, så tager vi bare. Vi tager sådan lidt random, jeg glemmer stadig at spille. Make it a clean shot, sniper. Oh der. Sådan er det. Ja, det er jo spidt. Au, au, ham der også. Lige noget nok, så ham der. Var der flere? Der er marker. Clean shot, sniper.
Jeg har udvaret bare taget screenshot af, eller thumbnail, som er billedet byen et eller andet. Jeg ved det ikke endnu, men det finder jeg ud af, når jeg skal til artikker for videoen. Jeg fortsætter bare videre her til en ny mission, og ja. Make it a clean shot, sniper. Clean shot, sniper. Og det er de der biler, selvfølgelig. Det er jo ikke det, der. No. Det mener du ikke. Skidt, det der. You call that shooting? Let me show you how it's done. Make it a clean shot, sniper. Så, der var den. Når vi det der. Jeg når det lige præcis. Bum, black and boom, den var desværre. Det er lige med at skyde de rigtige steder hen og sådan lidt. Booyah! Booyah! Den var sværere end jeg havde lige havde forestillet mig. Så ja. Lad os prøve at tage noget mere af noget andet. Sniper Missions. Make it a clean shot, sniper. Boom. Den sad lige godt. Den der, den var grov. Rigtig god, den der mission. Ah, no. Make it a clean shot, sniper. Så lad os snakke. Ham der. Oh yeah, baby. Det var super fedt, det der. Booyah. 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 Sniper, det er bare helt klart det sjoveste. Jeg skulle huske, der er ikke en masse af dem der. Make it a clean shot, sniper! Jeg har lige se, hvad det er. Åh, det er sådan. Det er sådan. Gud! One shot! One kill. Lad, lad. Det er simpelthen en situation. Lad op i. Shot, one kill, sniper. Yes, sir. Jeg prøver at gøre den her video meget kortere end nogle af de andre videoer. Så ja, det. Booyah! Booyah, booyah, booyah. Lækker der, boom. Lad os lige tage noget mere. Sniper friend. Sniper friend. Make it a clean shot, sniper. Det så ingen. Han har vist på bort. Jeg strammer ved den der pæl i bort. Se det. Lige foden. Op derovre. Ej, så må han have løbet ned i trappen først. A job, you call that shooting? Shit. Let me show you how it's done. Oh man, anden mission. Make it a clean shot, sniper. Så var jeg lige ved siden af ham fedt. Oh, mus, stop. Spil. Så han var henne.
Nu skrives. Der. Nej. You call that shooting? Ej, man. Let me make it a clean shot, sniper. Hvordan? Ej, så. Hvordan er det nogen? Det er fedt. Så her. Hvad rammer jeg lige? Adjust your aim. Stop. Nu når jeg det. You call that shooting? Åh, det er det ikke. Den her mission går det ikke særlig godt, må man da lov til at sige. Okay, lad os se, hvad der vil. Make it a clean shot, sniper. Jeg rammer jeg ikke det. Adjust your aim. Cover. Engine session. Hvad nu? Hvor er det nu henne? Lige numsen. Lige numsen. Var det numsen det der, eller hvor var det? Ej, det var lige nede foden. Årh, det var super nice. Årh, inden jeg lavede et clean shot på ham der. Okay, den gik så godt som forventet. Den brugte jeg da mega lang tid på. Det var da irriterende. Der kan man jo bare se. Make it a clean shot, sniper. Hvor hvad? Oh, det er nice lavet. Jeg skulle lige finde ham først. Sådan lige henover bæltestedet, som man siger det. Ja, yeah, ja. Yeah. Clean sniper. Det er jo mega fedt stadigvæk. Altså, jeg synes, det bliver sjovere og sjovere for... Hov. Oh. Nu længere man kommer, så bliver spillet meget sjovere. Hvad synes I? Skriv det gerne ned i kommentarfeltet, hvis I... Make it a clean shot, sniper. Oh, clean sniper. Før han kommer ind til den der. Ja, ja. Yeah. Og så er den lige... I sindssygt... Godt ramt egentlig. Må man have lov til at sige. Super. Wasted liv. Så må det være sidste liv, vi har. Oh, shit. Make it a clean shot, sniper! Det var dårligt. Hvordan ramte det ind? Lade så. Det var super shit. Food is lifting. What? Så rammer vi. Døg dog, droner. Den må da gøre, den her. Yes, sir. Jeg havde op på skattevære sniper, man skyder den ind. Det var mega besværligt, så stod man sigt, skyd, sigt, skyd, lad, sigt, skyd, lad, lad, lad. Yes. Starter vi igen, eller skal vi jump? Make it a clean shot, sniper. Hvor er han? Nice, vi nakkede ham der, og der skulle nakkes i dag. Yes, sir. Lær det. Tror du gælder vi? Jeg snart det sidste to. Make it a clean shot, sniper! Hvad er det der?
Oh. Dem der. You call that shooting? Let me show you man. How it's done. Jeg skal nok skyde dem der før. Okay, så med. Make it a clean shot, sniper. You call that shooting? Let me show you how it's done. Jeg vil klare den her mission som det sidste dag. Make it a clean shot, sniper. One shot, one kill. Sådan, så var det det sidste, at vi gjorde det, tænker jeg lidt. Så fik vi lidt nakket nogle af dem her. Bøllerne. Det var sværere, end jeg havde forventet det her, så ja. Men det var super fedt at få gjort den her mission også. Men som jeg sagde, starten i måske, like og subscribe og del. Og slå klokken til og alt det der. Så I får en notifikation for hver gang, jeg lægger en ny video ud. Så husk at like og subscribe. Det har jeg lige sagt. Men hvad er det der her? Okay. Ja, ja. Uden i hvert fald slå klokken til eller alt det der. Så vil jeg bare ses i min næste video. I må have det godt indtil næste gang. Pas på jer selv og alt det der. Hej jeres venner og det der hatte, som I ser ud rigtig godt alle sammen. Så vi ses bare i min næste video. Nybo Gamer, vi tager af for den gang. Hey YouTube. YouTube.